Okay, så er det simpelthen dag nummer 4, den 4. december, og det her bliver endnu en episode her inden fra New Age julekalender, og i hvert fald, hvis I har lyst til at se mere af det her, så smid meget gerne et like, jeg vil gerne se jeres feedback, så det må I meget gerne skrive i kommentaren. Det tror jeg også, jeg bedt om den 1. december, men ja, jeg vil gerne lige have vide, om I stadigvæk ser med på den her lille serie, som foregår herinde for New Age, og der har selvfølgelig IP nede i beskrivelsen. Men lad os komme i gang. Dag 4. Velkommen tilbage. I går var du ude og skaffe mad, og håber du har skaffet nok, fordi nu får du brug for det, for at overleve denne tur igennem den forladte mine. Held og lykke, nissen. Okay. Så det her er endnu en labyrint, som vi skal igennem her. Og der er tre hele muligheder. Jeg tænker, okay, det er vel, vi tager her. Okay, den her vej, den fører ned til nummer 2. Okay, så vi tager her, tager ned her, og, men den er også forbundet, så de alle sammen er en taget bare forbundet. Jeg tror, vi går ned her. Det her er i hvert fald noget forladt mine-ish. Og okay, man kan simpelthen se vores hoveder herinde. Der er flaskedrengen, Gulle, og mit, Cyberbay, og Smitty, som er en del af det her projekt med julekalender. Simon har også været en del af det. Han har i hvert fald sat det hele op. Så der er i hvert fald stor tak til ham. Hvis I ikke vidste det allerede. Nå, men jeg kan i hvert fald ikke huske noget af det her. Jeg ved ikke lige vejen igennem den her kæmpe labyrint. Men jeg tror ikke, det er nogen hemmelig vej igennem i hvert fald. Wait, what? Oh, der er barriers hernede. Åh, smart. Okay, hvad? Jeg håber ikke, det er en eller anden form for hemmelig vej igennem. Der er ikke noget hul ind, eller et eller andet, som kunne være vejen. Lad os se her. Okay, jeg tror, jeg løber tilbage af. Jeg tror ikke, jeg skal op ad den der stige i hvert fald. Hvis vi tager op af her egentlig. Okay, det er noget parkour, halløj. Okay, der er noget her. Okay, det her ser okay, det her ser specielt ud. Det føles helt mærkeligt i en sådan. Okay, det var lige der, hvor jeg hoppede ned. Så det er i hvert fald ikke den vej. Vi kan prøve at hoppe ned her. Se her. Der er noget ind derovre. Det tænker jeg, vi tager senere. Der er noget op her. Okay, det er vel stigen, der fører op der. Det tænker jeg ikke, vi gider. Lad os se her. Der er også noget TNT, halløj. Herinde. Okay, der er noget her. Og der er noget herover. Derover det er vel. Ja, det så vi før. Det er det der end, der var lige før. Så jeg tænker, vi tager igennem her. Det er noget netterfine. Godt lige det der med portalen. Og så kommer vi igennem. Hvor kommer vi igennem? Vi kommer ind til det her guldområde. Skal vi op her? Okay, det er noget end, halløj. Hvis vi kommer op her. Ej, der var noget på min skærm her. Okay, det er allerede slutningen. Dag 4. Herovre. Men i hvert fald, I må også lige skrive meget hurtigt i kommentaren, hvad her er ønsker her op til jul. I har sikkert nogle ønsker, som I gerne vil have opfyldt, som jeg har skrevet på jeres ønskeliste. I må i hvert fald meget gerne skrive jeres største ønske ned i kommentaren. Det kunne være sjovt nok at se, hvad I ønsker jer derude. Måske en helt ny computer, eller en gamerstol, eller den nye iPhone 10, et eller andet, hvad I end har lyst, hvad I allermest ønsker jer, det må I i hvert fald meget gerne skrive. Nå, dag 4, du overlevede det, godt gået, dog er du ikke nået særlig langt endnu. Klargør dit svær, fordi i morgen bliver endnu en vild udfordring, okay, der mangler et D. Udfordring. Er du klar? Næsten. Okay, jamen, hvad bliver det til? Hun står herovre. Det der vel så, det er vel næste dag. Og jeg ved ikke lige, hvad det skulle være. Men lad os få vores belønning af næsten. Og lad os se her. Julekalender, dag 4, klaret. Okay, vi fik noget mad og nogle hay bales her, som er super godt. Som, jeg har også manglet noget mad. Så i hvert fald, tusind tak, fordi I gav os med. Det her var simpelthen dag 4 ud af
24 dage. Vi er allerede nået okay langt, og man tjener rigtig godt. Hvis I har lyst, så kan I altid komme ind på New Age og være en del af den her julekalender. I kan finde julemanden i Spawn og højreklik på ham, og så kommer der en hel menu frem. Men i hvert fald, det var det for den her episode. Smid gerne et kæmpe like, hvis I vil se mere. Og indtil næste gang. Hej hej.